Se, jeg har fedtet den her. Det plejer jeg ellers ikke komme ud over. Der lugter et eller andet brændt, faktisk. Står der et eller andet tændt derude? Jeg ved ikke, slukker det på? Brændt plastik eller sådan noget med det? Der står en håndtaske på kogepladen, ikke? Men medmindre der er metal i, så sker der ikke noget ved det. Det gør der ikke, det er induktion. Der går vel lige på et tidspunkt. Nej, det gør der ikke. Det sker intet. Du kan da tænde på fulde blod, så sætte hånden på, der sker der ikke noget. Bliver det ikke varmt? Nej, Ja. det er ikke sådan, det fungerer. Ikke Det er også fedt. en musiker, jeg får det. Ja, ja. Det var ikke den respons, du havde regnet med for. Hvad for noget? Jeg skulle have regnet med for. Jeg er meget bestik. Kan I ikke kop kage? Ja. Må jeg få den på? Men jeg er ikke færdig til det gjorde. Er det godt, Mikkel? Hvad? Det er noget rengøringsarbejde, mor hun får, hva'? Det er far, ja. Det var far, så det. Hvem er det? Det er det, man er helt begejstret. Nu falder han ned. Hjem på jorden. Jeg synes også, at man udskub i næsen. Hvordan er det, så det kommer lidt ud? Nej, det er godt. Det er godt. Og nu kan vi have det til verden. Det har været et stykke lavbrød her med det. Nej, tak. Tak. Det er sidste år. Sådan der. Det er en masse, der sker her.